indtil det lykkedes for politiet at standse bilen. Ingen personer kom noget til. Det er mange år siden, at Fyn har kunnet mønstre talenter til landskampholdet i taekwondo, men det skal der nu ændres på. Et nyt landsstævne er kommet til Fyn. For første gang nogensinde holdes der landsdækkende taekwondo-stævne på Fyn, og de fynske lokale deltagere er klar. Jeg skal op til første gang i talent, så det er jo med spark i hovedet og det hele. Jeg står og varmer lidt op og tager mit udstyr på, så bare kigger lidt på min modstander og se, hvad jeg skal gøre mod ham. Er du kampklar? Ja, det synes jeg. Jeg er rimelig nervøs, men jeg er tændt på det. Og mange flere på Fyn skal blive tændte på den hurtige kampsport. Derfor har arrangørerne bag Team Odense og Munkebo Taekwondo Klub taget netop dette initiativ. Jamen altså, vores vision med at holde Fyn åben, det er egentlig, at vi gerne vil prøve at have et tilbagevendende arrangement hver eneste år. Det skal sætte Fyn på taekwondo-landkortet, og yderligere et initiativ skal spotte de fynske talenter. Der bliver lavet et kampcenter på Fyn, altså en form for et kraftcenter, der egentlig skal dyrke alle de nye talenter, og så bringe dem fremad til kamplandsholdet. Og der skal kæmpes hårdt af både Signe og Philip, hvis de skal sparke sig til kamplandsholdet, men de har gnisten. Jeg har gjort det, siden jeg var 6 år, nu er jeg 13, så jeg har gjort det i 7 år. Og det giver helt vildt meget, synes jeg. Både med respekt, og man føler sig tryg, fordi man kan selv forsvare. Ikke? Og så er det jo også sjovt, at man kan komme ud og slås. Det er hurtighed, og der er kraft på, og at man rammer hver gang. Men som i alt sport er der både optur og nedtur. Ej, jeg havde da regnet med at vinde, men nu står der 1-1, så må vi bare se næste gang. For Signe blev det en vinderkamp, trods nervøsitet. Du synes, det var